minicamp, det er en masse spillere, der kan tilmelde sig. Alle spillere kan tilmelde sig uanset niveau og klub og hvor de kommer fra. Og så får de en weekend her på Fredensvang, hvor vi tilbyder en masse kvalitetstræning af AGF-trænere. Hvor vi træner the AGF way, altså prøver at træne fuldstændig som vi træner på vores ungdomselitehold. Sådan træner vi også på campen her. Magnus, hvorfor har du tilmeldt dig AGF minicamp? Fordi jeg synes, jeg har været der før, så synes jeg, det var mega fedt at være her på AGF minicamp. Fordi at jeg vil gerne være bedre til at spille fodbold, og så, så er det bare sjovt at spille fodbold. Hvad er det, der er fedt ved at være her? At man bliver bedre af at spille fodbold, og man bliver rigtig god, og så er det også sjovt. Vi håber selvfølgelig, at de kan rykke sig bare lidt fodboldmæssigt. Det er svært at skabe den nye Messi på en enkelt weekend, men om ikke andet, så giver vi dem en masse øvelser, som de kan tage med hjem i klubben og arbejde videre med. Så de skal gerne have en masse øvelser og gode oplevelser selvfølgelig med i rygsækken hjem. Hvad har det bedste været indtil videre? Det har nok været de lege, vi lavede, og de tekniske ting, vi laver. Det var nok MU1. Så er man MU1, og så skal man prøve at komme forbi ham, og så skal man score. Selvfølgelig, så det er meget fedt. Hvorfor er det, vi fra AGF's side afholder de her minicamps? Jamen helt grundlæggende, så synes vi, at som stor klub og som Superliga-klub, så har vi et ansvar for at tilbyde nogle gode træningspas til klubberne i omegnen og for sandt skyld i hele Østjylland, som kan komme og få en smag af, hvordan er det at være elitefodboldspiller i AGF. Vi har nogle super fede forhold til at gøre det her på Fredensvang, og i dag kommer der til at være en masse U19 og U17 og U15 ligakampe, hvor de kan gå og kigge op alle elitespillerne her inde på Fredensvang, og samtidig så går Superliga-spillerne op og ned af dem og spiser frokost lige siden af dem. Så jeg synes, vi har en forpligtelse for at give de her drenge rundt omkring i fodbold Danmark nogle rigtig gode oplevelser. Kunne du finde på at være med til en AGF minicamp igen? Ja, det kunne jeg helt klart. Ja, det vil jeg selvfølgelig. Jeg vil gøre det så mange gange, jeg kan.